Vi valgte at undersøge et problemfelt, der omhandlede, om der er en stigende tendens af fraværet af lærere i folkeskolen. Vores problemstilling lyder således: er der tegn på samfundspolitisk relaterede begivenheder, der har haft indflydelse på sygdomsfraværet hos lærere i den danske folkeskole? Her fandt vi nogle data via Danmarks Statistikbank, som vi brugte til udarbejdelse af disse programmer. Nu vil jeg forklare, hvordan vi lavede de her diagrammer, og hvordan vi har brugt de her programmer. Først går jeg op i indsæt, så kan man se, at man får menulinjen frem, hvor man kan vælge en masse forskellige diagrammer. Og det vi vil undersøge på, fungerer meget godt med et søjlediagram. Så jeg trykker på søjlediagram. Bum. Og her kan man vælge nogle forskellige søjlediagrammer, og vi tager det mest normale søjlediagram. Her kommer så resultaterne frem ud af den undersøgelse, vi har lavet. Og vi har valgt at undersøge fra årene 2008 til 2015. Og så kan man se, om der er en stigende procent fra hvert år. Det diagram, vi får frem, kan man se, at den stigende tendens af lærerfraværet, den er der. Der er en lille forøgelse fra år til år, hvor lærerne simpelthen forlader jobmarkedet. Disse forklaringer kan man forklare ved de forskellige reformer, der har været. Og som I kan se, så er der en stor stigende del fra 2012 til 2014, hvor man snakker om den her nye folkeskolereform, som på sin vis kan have sin forklaring på, at der har været en stor stigning af fraværet af lærere på danske folkeskoler. Hvis vi så skal lave en anden form for et diagram, som jeg nu vil prøve, går jeg ind i indsæt igen, og her vil jeg lave et diagram, hvor de bliver forbundet med streger. Her kan man se den stigende tendens, der også er via et diagram med streger. Det var det.